historie, hvor fjord og hav og land slår sammen. Det er Nymindegab. Det er et ingemandsland mellem Varde Kommune og Ringkøbing-Skjern Kommune. Det er et sted, der har inspireret kunstnere gennem tiden, og der burde man tage ned på museet i Nymindegab og se kunstnernes arbejder. Men heromme bag ved træerne, der er Mærskhuset. Elisabeth Øberg har et fantastisk sted derop, hvor hun udstiller. Elisabeth, nu er vi kravlet indenfor. Det blæser lidt, og ja, naturen den passer sig selv jo her omkring dit hus. Men hvad er det med dig og det vestjyske landskab? For du har jo faktisk opholdt dig i det i snart 30 år. Ja, snart 30 år. Jamen, i virkeligheden så er jeg østjyde og kommer over mellem bakkerne derovre på Horsensegnen. Men der skulle man hele tiden have hovedet ud af vinduet for at se himlen, for at se, hvordan vejret var. Og her, der kan man jo bare, der er himmel hele tiden. Ja. Og det betyder meget for mig, bare også det at kunne se langt. Det er simpelthen bare skønt. Ja. Men du det her sted, der har du boet i, ja, du har 20 års jubilæum her i 2022. Ja, det har jeg faktisk. Ja. Men hvad var det for et sted, du overtog? Ja, det havde været sådan, at der havde været nogle unge mennesker, efter de sidste bønder her med 6 køer var døde. Så var der en ung mand, som gerne ville lave et autoværksted. Og det betød, at der stod forfaldne biler og autodele og sådan noget rundt omkring. Og det kan man jo ikke lave autoværksted herude. Så han gik desværre ned om og hjem. Og så fik jeg jo mulighed for at kunne købe det, fordi jeg manglede lige sådan et sted. Jeg havde boet over på Vesterhavsvej i nogle år. Så var der en skilsmisse, og så var jeg lige på træk. Ja. Så var der lige det her fantastiske sted. Men du overtager simpelthen bare et autoværksted? Som beset hed det. Og så har Men altså, der havde ejendomsmægleren alligevel sagt, at du var nødt til at fjerne de der biler, fordi så får du skrald og sådt. Så han havde fjernet bilerne, det var altså noget. Ja. Man skulle ikke stikke en spade i jorden ret mange steder herover, før man fik forskellige autodele med op. Men så går du i gang med det her, og det er også det har også været en byggeopgave. Jo, for der var jo porte i. Det har jo været bare landbrug, men der var fuld af halm på loftet. Og hernede havde man haft autoværksted, så der var hylder med reservedele og alt muligt. Men jeg havde jo en masse knoflit, så det var bare at gå i gang. Og samtidig så er det også, så malede du også? Ja, det gjorde jeg, og jeg skulle også tjene penge, så jeg underviste i pileflet i weekenderne. Men så havde jeg jo hele ugen både til at male og til at få huset til at være til at bo i. Ja. Er du stadigvæk pilefletter? Nej, det tror jeg ikke, man kan sige. Altså, jeg havde et par kurser sidste år, fordi der kommer hele tiden nogen til, skal vi ikke. Ja. Og det er bare rigtig hyggeligt, men nu er jeg på finansloven. Ja. Så som pensionist, så jeg behøver ikke at lave noget hele tiden. Nej, den slags. Nej, du kan godt tage det lidt med ro. Ja, men det betød jo meget for mig, at jeg kunne med pilene, fordi at, det var helt bare mark, så jeg har plantet pil alle vegne, og jeg kunne bruge det til at lave vægge med. Og, og så var der en god tømmer her på egnen, som kunne hjælpe mig med at få lavet en trappe og vinduer. Så havde han nogle gamle terrassedøre, som folk afleverede, når de skulle have nye. Og så satte vi bare ruder i for resten. Ja. Fordi der var porte i, så det var fuldstændig sort derinde. Og det var også spændende at fjerne halmen deroppe, for jeg synes, den her konstruktion, den synes jeg bare er så flot. Ja. Så jeg var spændt på, om den fortsatte derindad. Og det gør den. Ja. Så der har jeg jo andre folk til at komme og udstille. Så nu kommer der nogen her på lørdag. Ja. Og det er to hollænderne, der udstiller. Og de er begyndt at sætte deres ting op, så de kan da få et smugkig. Ja. Hvor maler du hen her? Har du noget? Er det her også dit atelier? Nej, det er det ikke, for det er for koldt om vinteren. Ja. Og jeg arbejder mest om vinteren, fordi om sommeren, der skal jeg hele tiden sidde og snakke med nogen. Ja, tak for det. Så der skal jeg gå frem og tilbage. Men jeg har et værksted over i varmen. Ja, du står ikke ude i naturen og maler sådan. Nej, men der kører jeg jo tit rundt
Altså, der var en vinter, hvor det var bare sådan vejr her hele tiden. Og der var ingen sne, og der var ingen farver, og det var, og det var lige min malerperiode. Men så tænkte jeg, ej, der må være nogle farver, og så kørte jeg rundt i landskabet hver formiddag, og så malede jeg et landskabsbillede om eftermiddagen. Ja. Så blev det sådan en dagbog over 30 dage, jeg kørte rundt. Ja. Så nu har jeg en plakat med det der tilbage af det. Ja. Jeg kan huske, du havde på et tidspunkt, ja, det må det er selvfølgelig nogle år siden, der var en hel række billeder af landskabsmotiver. Ja. Og dem, det har nok været det år der. Ja. Dem solgte du så ud af stykket? Ja, jeg tror, jeg har et tilbage måske. Ja, men det var du. Ja. Men det er primært landskabsmotiver, du... Altså primært horisonter. Det synes jeg, det er det eneste, der er ved at male, det er horisonter. Ja. Så kan jeg flytte dem lidt over og lidt ned. Er du her, hvor meget blå maling du har? Ja. Nå. Men det er også sjovt, ikke? Fordi at, altså, når man kommer ned til havet her, så folk de står jo også bare klogere ude på horisonten. Ja. Fordi man kan virkelig falde i stave og gå indad samtidig med, at man går så langt ud, man kan. Ja. Så er du også keramik. Hvornår arbejder du med det? Ja, mest sådan kvartalsdranker. Ja. Så maler jeg en periode, og så laver jeg keramik. Ja. Men egentlig så startede det hele med, at jeg skulle være kantpæde i billedkunst. Ah, okay. I virkeligheden så er jeg gammel skolelærer. Ja. Så startede jeg på det både i Aarhus og i København, men så synes jeg, det var meget sjovt. Altså fordi dengang, der var man også nødt til at sidde med det i hænderne. Så tænkte jeg også, hvorfor skal man rundt og rådgive folk, når man meget hellere vil lave det selv. Ja. Så kørte jeg bare hjem og hang et skilt op. Keramik stod der. Ja. Så gik jeg ind og lavede noget. Ja. Så keramikken blev sådan set starten på din karriere som selvstændig? Ja, men det var jo begge dele. Ja. Altså, den ene hånd maler, og den anden laver keramik. Ja. Men det er noget specielt keramik, du laver, er det ikke det? Kan man ikke sige det? Jo, altså, måske er det ikke specielt det, jeg laver, men den måde, jeg brænder det på, er lidt specielt. Du kan se, det ser sådan lidt blakket og sjusket ud. Og det er, fordi jeg brænder med træ. Ja. Det har jeg lært over på Guldager Gård. Eller jeg gjorde det egentlig først selv, men der brændte jeg ikke så højt. Det her det er jo brændt næsten til 1300 grader. Ja. Du har fået sammen med nogle gode bekendte, så har du fået lavet en speciel ovn, sådan en stentøjsovn. Ja. Her udenfor, den skal vi også ud og kigge på. Ja. Men hvor længe er det er sådan en genstand der? Hvor længe er den i ovnen? Altså jeg starter om morgen klokken 6, og så er jeg måske færdig ved halv 10-tiden om aftenen. Så er jeg bare kastet brænde ind der hele dagen. Ja. Og så brænder du en hel masse på en gang? Ja, der er sådan en brændkammer, ligesom bordet her, og sådan knapperne op. Så kan man bygge hylder op, alt efter hvor højt og lavt det er. Og så står keramikken derinde, så kommer flammerne forbi. Og når den er varme, så er der en 8 meter lang flamme. Op ad skorstenen? Ja. Så kan man se sådan en ildtunge. Ja. Det er meget fascinerende. Ja. Hvad så med glasuren? Ja, der er egentlig ingen glasur på. Nej. Men alt efter hvor den står henne, så kommer flammerne og asken jo forbi. Så det er meget, når asken rammer. Altså der er smurt et eller andet japansk på, altså bare sådan noget lerværk, som skulle fange kulstoffet fra asken. Ja. Men altså, det er sikkert bare skrøner. Ja. Men så kommer der i hvert fald askeglasur på, kan man sige. Og så alt efter, hvad for noget træ jeg brænder med, så bliver der forskellige farvenuancer. Der var jeg til, der er sådan en konference en gang imellem, for sådan nogle skøre nogen som mig. Så var der over i Berlin, der var nogle unge fra en skole, som havde lavet 8 forskellige ovne, som var bygget ens op. Bare sådan nogle små nogen. Og så havde de 8 forskellige træsorter. Ah. Og det var samme mængde træsort. Og så havde de arbejdet med 3 slags forskellige ler, og de var stablet nøjagtigt ens i de der ovne. Så man kunne se, hvad fanden betyder det med det der træ? Ja. Fordi man kan jo ikke vide det. Man kan ikke vide, hvad... Altså ind i det der kammer, man kan ikke se derind, vel? Det er bare et ildhav, når man kigger derind. Så havde de så lavet det der, så... Jeg kan huske, at dem, som skulle fyre med egetræ, de var næsten dobbelt så lang tid om at få det brændt af, som de andre.
Og det var meget sjovt, så kunne man se, hvad de forskellige træsorter de gjorde ved keramikken. Noget blev gråt, og noget fik masser af glasur, og noget lignede friskbagt brød. Ja. Det var meget sjovt. Ja. Og hvad fyrer du med? Det er vel græn. Ja, altså man må sige, at jeg har været gode venner med Palle Ivan her i mange år. Op i, hemmet. Ja. Fordi at nogle gange så får de noget træ, som ikke er værd at bruge. Ja. Og det kan jeg lige bruge. Det er lige dig. Ja. Så det har simpelthen været grundtræet for mig. Så. Men så i din markedsføring af det her fantastiske sted, der optræder du også som en eller anden kræmmeragtig. Altså du opfandt et eller andet med, at folk de kunne betale din keramik efter vægt. Yeah. Og dine billeder, dem kunne man betale efter, hvor mange kvadratcentimeter de var. Hvordan pokker kom du på den idé? Men det er fordi, i virkeligheden, så er jeg ikke rigtig købmand. Og det interesserer mig ikke rigtigt. Det, der interesserer mig mest, det er, hvad kan man sige, at få et godt udtryk. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad det er, jeg arbejder med, men det er et eller andet med horisonten. Altså, det er et eller andet med evigheds... momentet, så er jeg ligeglad med resten egentlig. Og jeg duer heller ikke til at sælge det, så folk lige må selv gå rundt. Og så tænker jeg, altså så er der nogle ting, som jeg synes indeholder mere ånd end andre ting. Ja. Men folk synes måske noget andet. Og det vil jeg ikke blande mig i. Så tænker jeg, at opfinde et princip, og så kan det være det. Så. Og så fandt jeg det. En krone per gram, så må de veje. Så kan de lige se, har jeg råd til det her, eller har jeg ikke? Og så kan man jo altid lette lidt på skålen derhenne. Ja, ja. Altså i gamle dage foregik det omvendt, ikke? Ja, der var tommelfingeren på. Ja, men her der kan man sætte den på, så man kan sige, det er udgangspunktet, ikke? Ja. Så slipper du for at... Fuldstændig at tage stilling til, hvor meget det er værd. Og ja. Du... Ja. Ja. Og hvad er prisen så per kvadratcentimeter? Det er 75 øre. Og så en krone per gram. Ja. Og de priser, dem må du ikke justere ret meget på, kan overhovedet ikke. Det er der ingen grund til. Så du ikke tage det på grund af, er det ikke på grund af al den her krig i Ukraine og blokering af Suezkanalen? Det optræder ikke i dine priser? Nej, overhovedet ikke. Nej. Men hvordan tager folk det, at de skal betale? Det synes jeg er meget sjovt. Ja. Og hvis de har børn med, de har ligesom aldrig oplevet en vægt før. Det er meget sjovt. De kan kun noget med digitalt. Ja. Men sådan en, der har en viser, der slår ud. Ja. De kan veje alt muligt, tapen eller hvad som helst, skal sige, nå, hvor meget vejer det? Ja. En stor oplevelse for børn. Ja. Så har du også, ud over dine egne produktioner, så udstiller du også for andre. Ja. Nej, vi skal lige have med, at du også har, du har også udstillinger uden for huset her. Det er nu ikke meget, altså, fordi jeg er jo så gammel, så jeg mener, at... Tidligere der kunne Moses gå til bjerget, men, eller omvendt, men nu må Moses kunne komme til bjerget. Ja. Altså. Også fordi, at der, så meget laver jeg jo ikke. Nej, men du har da en udstilling i forbindelse med en radiobutik, storcenter jo, i Tarm. Jo, altså folk kan bare komme og låne. Ja. Der var også nogle gange, der skulle sælge deres hus, og så synes de, at mine malerier de ville være så pæne på de der billeder af deres hus. Så lånte de nogle billeder. Ja. Så lejede de dem, sagde, kan vi ikke leje dem bare sådan en måned eller to, indtil vi får huset solgt? Ja. Og det gjorde de så. Ja. Men så var der selvfølgelig et, som de ikke kunne undvære, da de havde haft det hængende og solgt huset, så var de nødt til at... Så var de nødt til at købe det. Ja. Men så... Tilbage til det forrige spørgsmål så. Ja. Du udstiller også for andre. Hvordan, er det nogle bekendte, eller hvordan får du folk til at udstille hos dig? Det ved jeg egentlig ikke, men det dukker nogen op, der gerne vil udstille. Og så, det kan de jo fint få lov til. Altså lige nu så er det nogle hollændere, og... Altså, jeg har som regel to udstillere. En til påske, og så en her til august. Og til påske, der havde jeg lånt et billede af Jens Gregersen en gang. Eller lånt, hvad skal man sige. Jeg har i hvert fald krejlet et billede af Jens Gregersen. Og så, I ved ham, der tegner fugle. Ja. Og så skulle han lave en bog om sig selv. Og så, jeg havde fortalt ham, at det billede, jeg havde, det var det bedste af det, han havde lavet. Fordi... Altså, jeg synes, fugletegner, det er sådan mest illustrationer. Ja. Men der var det lige lykkedes ham at fange vibernes sjæl, altså i bevægelsen og sådan noget.
Og det havde jeg fortalt ham, og så skulle han lave en bog om sig selv, så ville han jo meget gerne have det der billede med i bogen. Så sagde jeg, okay, du kan låne det, men så må du også udstille her til... Så han har udstillet lige til nu. Ja. Så det har været en stor fornøjelse at se, fordi han hører jo også til her på egen, og så har boet meget ude på tipperne. Så der var jo havørn og alt muligt. Og så hollænderne. I virkeligheden så havde de engang lejet et hus over i Hovstrup, og kvinden er dansk. Og så har de købt nogle billeder her og kommet her tit og fået kaffe og sådan. Og så viste det sig, at de havde en ven, som lavede tryk, som meget gerne ville udstille. Så han udstillede sidste år. Og så viser det sig så, at manden han lavede nogle ganske udmærkede fotografier, og kvinden maler. Så de udstiller i år. Ja. Men så når du åbner en udstilling, så finder du også musikinstrumenter frem. Ja, det er også sjovt. Ja. Altså nu for eksempel på lørdag. Så, ja, det er nærmest et nationalorkester. Ja. Fordi så dukker nogen op. Der kommer to fra Skanderborg og mindst to fra Fyn. Måske tre fra Fyn, ikke? Og så er vi nogle vestjyder her også. Og så den ene er... Hollænderne fra sidste år havde en kone, som viste sig at være musiklærer inde på blokfløjter. Og du så, spiller, hvad er du spiller? Jeg spiller blokfløjter og harmonika. Ja. Og ja, så det er meget sjovt. Og så har vi en nabo, der spiller gambe. Så, og Lars spiller også gambe indimellem. Så I kan prøve at se på enden af klaveret, der stod vores påskerepertoire. Og det er faktisk ret vildt, altså. Ja. Det er meget forskellige. Ja. Skal jeg, der er både barokmusik og alt. Ja. Hvad øver I så? Eller I går bare til den? Ja, så kommer de fleste kommer fredag aften. Ja. Så tager vi lige en jam session der fredag aften. Ja. Og du har jo masser af plads, så her bor de, kan de jo bo i campingvogn og telt og autocamper. Ja. Ja. Så der er, men noget, som jeg synes er nyt, det er noget loppemarked, du også begynder på. Jamen, det er fordi folk har jo så meget ravs, de gerne vil af med. Nå, det er dig, der kan forsyne loppemarkedet. Det er ikke sådan, at der andre... Nej. Jo. Altså, jeg mener, folk har så meget, de gerne vil af med. Fordi vi har jo... Vi drukner jo i ting. Og som regel, så bytter de jo bare. Stiller og bruger op, ikke? Så har de... Man kan risikere at komme hjem med mere, end man har med. Det kan man sagt. Ja. Det kan man sagt. Så der er alt muligt, så bare... Hvis du har noget, så må du gerne stille op. Og... Ja, tak. Det er altid noget, man kan altid finde et eller andet. Ja, altid noget, man trænger til at komme af med. Ja. Her er ikke meget liv inden om vinteren. Du kan ikke varme det her rum op, kan du det? Jo, det gør jeg sådan set. Altså, men vi holder sådan en vintersolværvsfest. Ja. Altså, nu er det de sidste par år, der har vi jo ikke. Men så laver jeg pandekager, og så kommer folk, de kommer med noget til at komme i pandekagerne. Ja. Og så kan vi godt være en... 55 eller hvor mange vi nu kan proppe ind her. Ja. Så deler vi hinandens mad og holder solværv. Ja. Og så kan vi jo lukke af. Altså, vi hænger bare noget plastik op der, for det er mest det. Nå ja, så får du ikke det træk ind. Ja. Nej, det er kulde nedfald. Og så har vi jo masser af gasvarme og god brændeovn der. Så. Ja. Så kan du varme det op. Ja. Jo. Hvordan holder I kontakt med... Du har jo en stor gruppe, man kan ikke kalde dem fangruppe, men nogle venner og husets venner. Ja, altså. Er det hjemmesiden eller Facebook? Hvis folk vil vide, hvad der sker her, så er det bare at aflevere deres mailadresse, så sender jeg invitation ud, når der sker noget. Åh, hvor fint. Ja. Så vi har sådan almindeligvis tre arrangementer om året. Påske, hvor vi er med i kunstrunden i tre dage. Hvordan er det at være med i den der kunsten inviterer indenfor? Nej, den har jeg kun været med i én gang, og det var ikke nogen succes, fordi at folk de gider ikke køre rundt om fjorden. Nej. Okay. Men den anden, den kommer sydfra fra grænsen, og så er jeg endestation her. Og det er tre dage, og det er vældig sjovt. Ja. Og der er masser af musik og kaffe og kage og folk. Ja. Hvad hedder den? Kunstrunden? Den hedder Kunstrunden. Ja. Elisabeth, her står vi på hyldloftet, kan vi godt kalde det. Ja. Det er hyldloftet. Hvad du bruger det til? Konstruktionen den fortsatte, det var meget spændende, kan jeg huske det. Vi skulle have halmen ned igennem det lille hul der. Men så har jeg bare hængt sådan nogle brædder op der, og så inviterer jeg folk til at udstille her. Ja.
Så der har været alt muligt, og man møder jo en masse sjove mennesker så samtidig med. Ja. Og nu kommer der så to, der skal udstille for. Ja. Og hvor længe? Det bliver så august måned, hvornår? Ja, så tænker jeg, de henter det efter efterårsferien eller sådan noget. Skal der ske noget i efterårsferien også her? Ja, det skal der faktisk, fordi at altså jeg startede med at spille med to unge mænd fra Ringkøbing her under corona. Og nu har den ene så fået angst, men den anden har vi ikke skræmt livet af endnu. Nej. Så han har planer om at lave en koncert her, for han synes, at det er sådan en dejlig, dejlig akustik her. Ja. Og så han arrangerer en koncert, jeg tror det er den 16. oktober, med Rune Barslund, som er en Viborg-fyr med akkordeon og fløjte, og så spiller han sammen med en violinist. Så det bliver, altså uden for mit regi, men de har bare lånt lokalerne. Ja, fint. Ja. Elisabeth, du står med et billede. Ja, det er det der tilbage af min vinterdagbog. Ja. Fordi det var det der med, at jeg tog ud om formiddagen for at finde farver, og så tog jeg hjem og malede om eftermiddagen. Og det var bare sådan nogle små billeder, og det mest bare horisonter med alle mulige farver. Og hvad var det? Du fik lavet 30 af dem? Ja, jeg tog derud en måned, så ja. Fik jeg lavet en plakat af. Og det var der tilbage af de 30 billeder, og sådan så de ud. Ja. De 30 billeder, ja. Ja. Der er noget horisont på her. Det er det. Ja. Men nu for og her på bordet og bag ved fotografen, der har vi jo masser af forskin. Ja. Er du gået ind i foravl, eller hvad skal jeg? Ja, det kan man godt sige. Jeg er blevet kasserer, og det regner jeg mig rigtig dårligt til. men det er fordi, vi laver naturpleje nede i klitterne. Ja. Så er vi sådan et nymindegab projekt, hvor vi er 40 deromkring. 40 forskellige mennesker, som alle sammen har et får, eller to, eller tre. Og så driver vi dem sammen. Så har vi sådan en forening, forelag og så. Får de jo lam, og så skal de klippes, og så skal de slagtes, og så skal de flyttes. Så vi har meget, meget hyggeligt samvær omkring det. Ja. Og så får vi jo også noget godt mad jo. Ja. Altså der findes ikke noget bedre end nogen, der har gået græsset ned i klitteren. Nej. Og fået lidt Vesterhavssalt. Ja. Hvor mange får har I fårflokken der? Ja, altså man må sige, at vi har halvt så mange i år, som vi ellers har haft, så vi har en 50 stykke, knap 50, ja. Tror jeg. Har I mærket noget til ulven? Ja, vi har desværre haft besøg to gange. Har I fået erstatning? Ja, det må man sige. Det er de ikke bleg for. Men altså, det er jo vores dyr. Ja, det er jo det. Ja, så det ene, det var mit. Det var ikke meget for. Der var ikke andet knogler tilbage. Nå. Det har simpelthen bare været, de har spist to fuldstændig, altså en pølseslagter kunne ikke have gjort det bedre, så meget havde de spist af det. Og så Naturstyrelsen, de ved jo, hvad det er for nogle ulve, så den her kom ned fra Sydtyskland, så det har så været derfor, den var så sulten. Ja. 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 Ja, et par dage efter, så var den i Aalborg. Hold da op. Ja. Så flyttede vi dem ud til Kvong, og så gik de derude, og så skulle vi lige til at hente dem hjem, da de skulle lemme. Vi har mark henne i Vesterlund, så havde ulven sgu også været der. Det var bare en anden ulv så, som kom ind fra Midtjylland. Så jeg er lidt spændt på, hvornår de finder den nede i klitterne. Ja. Ja. Og nu har vi jo fået 8 ulvunger herinde i Boris. Ja. Og der er også et par nede i, er det Oksbøl eller længere nede? Ja. Så, ja. Men vi får nogle dejlige skind. Vi sender dem savnet til Sverige, og så får vi dem hjem igen. Ja. Og så er det ikke mange, der spinder. Nej. Så der får jeg også fornøjelsen af at få en del uld, så jeg kan strikke sådan nogle der. Og så har jeg prøvet at have en masse padderokke heroppe på hjørnet. Ja. Så har jeg lige farvet dem i padderok for at få lidt andet naturfarve, men så strikker jeg sådan lidt her. Jeg så op på Lystbæk Gård. Der vil de lave et tema om farvning med planter. Ja. Hvad har vi herovre på reolen? Der har vi din keramik. Ja. Det er så alle mulige forskellige overgange. Ja. I fra sandslotte og
Jo, og den her, det var faktisk også en sjov historie, det. Fordi hvor får man inspiration fra egentlig, ja. Ikke? Og som regel, så er det jo bare det lokale, der inspirerer mig, og naturen. Men her, der sad jeg så fjernsyn. Så jeg dengang, englænderne var kommet til Egypten. Så de gamle egyptere, de havde jo falke som guder. Så de havde en masse sådan ler. To lerpotter, der var sat sammen, og så var der et falkemumie inde i. Ja. Så englænderne, de smadrede potterne, og så fyrede de op i Orientekspressen med... Ej, så det var... Så det der, det var så potterne, og så har jeg sådan falkemumier herhenne tilbage. Så man får inspirationen alle mulige mærkelige steder fra. Ja. Og så var, så, det også, du... så var det så sjovt med de her mumier, så lavede jeg lavede sådan tre falkemumier her, ikke? Og så... Så ringede Olav en dag op fra Ringkøbing Museum, så han, ej, jeg har været nede i arkivet her, ved du hvad jeg har fundet? Jeg har fundet falkemumier i en trækasse. Så sagde jeg spændt, nå, hvordan ser den ud? Åh, den ligner din, den er bare pakket ind. Og der har du kløerne også. Ja. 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 Men så har du en skriftestol. Ja, værsgo, der passer. Ja. Og det var jo mest fordi, at... Jeg synes, skrift er meget interessant. Altså, det er jo lige så forskellige som os mennesker. Og så var der det der med dobbeltspillet mellem skrift og skriftestol, ikke? Ja. Så mine børns digte står her i sæderne. Og ja. Så var der, så havde en bog om grafologi, og der er alle mulige berømte menneskers skrift, der så er klistret rundt her. Nå, jeg er på, ja, på betrækket. Ja. Så det er en ægte skriftestol? Det må man sige. Ja. Og det er meget sjovt, at folk de mener, at de har meget at sige. Hvis de sætter sig i den, så vælter det ud. Det kan godt være, at det slår igennem. Ja, det kan være, at vi skal indføre det igen, fordi folk har noget, de gerne vil have med. Ja. Det er også det med at alle de der ord, de går igennem kroppen. Ja. Ja. Og ellers så... Er der lidt forskellige historier om... Nå ja, det er mit sidste nye naturfund. Altså naturen, den er super inspirerende. Så i stedet for chokolade, så har jeg fundet et uglegylp heroppe ved naboens hus, der står og forfalder. Ja. Så har jeg pakket det ud for at se, hvad der var i det. Åh ja. Og så har jeg så også brændt det ind i en lille flise. Og det er jo ben fra mus. Og... Ja, den har været sulten den dag. Ja. Men det er også meget sjovt med naturfund, ikke? Når man ser sådan en her, så tænker man, ja, det er da klart. Altså, her er slæden jo. Ja. Ikke? Sparkstøttingen, den er direkte opfundet ved at kigge på sådan en her. Ja. Og det her, det er så en japansk digter, som står på bagsiden, som hedder Hænder og Fødder. Så inspiration, det er mangfoldigt, ikke? Og det der, det var så et år, jeg arbejdede med rødder. Så kom der rødder alle mulige veje, de hænger deroppe under. Der hænger sådan en stribe med rødder deroppe under pilen. Så havde jeg noget grafik med dem, og nogle malerier og nogle krukker. På den hvide. På den hvide væg hænger der en stribe dansende rødder. Ja. Herinde i... I ko, hvad er det, kostallen? Ja, det var en gammel kostal. Ja, til at begynde med, der holdt jeg nogle... altså, jeg arbejdede med pileflet jo. Ja. Og så om sommeren, så lukkede jo skolerne for. Så måtte jeg finde på, hvad vi så skulle lave. Nu kommer vi lige forbi noget, vi skal lige dvæle ved. Fordi du har jo også en fortid, eller måske endda en nutid i at lave... Reliefer. Hvad var det? Jeg kom med en masse aviser. Samlede aviser på et tidspunkt. Jeg kørte aviser ud til dig. Ja. Hvad var det, du? Det var fint. Jamen, der skulle udstille op på, sådan hedder den her op ved Skjern Å. Du ved, der var sådan et, jeg kan glemme, hvad det hedder nu, men der var sådan en konferencerum, også inde i sådan en stald med sådan en loft der, og det var bare så dårlig akustik.